Skab fantastiske fotokollager til lejligheder som fødselsdage, jubilæer, bryllupsmilepæle. Giv lige til dine billeder med Fotokollage Maker-appen. Du kan bruge op til 45 billeder til at lave collage. Mere end 100 plus forskellige layouts. Vælg fra et omfattende bibliotek af håndplukkede baggrunde, der passer perfekt til din babys billeder. Forvandl dine billeder til smukke fotokollager med det samme. Design din egen smukke fotokollage med høj opløsningskvalitet og del den på den sociale medieplatform. Fotokollage Maker App. Få den på Google Play Store. Installer nu.